Jeg er taget ind til Christiansborg for at tale med Køges viceborgmester Kent Christensen fra Venstre, der er blevet hidkaldt til at komme og være medlem af Folketinget. Jeg skal tale med Kent om omfartsvej og alle mulige andre mærkesager og se, hvor meget kan han egentlig nå at udrette på de 5 uger, han er i barselsvikariat. Men inden at du skal høre Kent og jeg tale om de forskellige sager som Køge og omfartsvej, så skal du først lige hilse på vores sponsorer. Denne podcast og videopodcast bringes i samarbejde med vores sponsorer. Skovsen i den hvide by i Køge. Nybolig i Køge. Køges kaffebar i Vestergade. Kent, tusind tak fordi du var med i Køge TV podcast. Velbekomme. Igen bliver jeg nok nødt til at sige, du er den, der har været med allerflest gange indtil videre. Er det? Og det er jo ikke noget skidt i, det er jo fordi, du er en aktiv herre. Jeg prøver. Du prøver. Kent, skal vi ikke lige starte med at tale om, hvad er det for et sted, vi sidder? Altså rummet her er det, der hedder Færøværelse, som jo er et af rummene på Christiansborg. Og det ligger lige ved siden af Folketingssalen, som jo er vores demokratis højborg, kan man sige. Ja. Det er her, de politiske beslutninger for Danmark bliver truffet. Ja. Og hvorfor er det, vi sidder her? Det er, fordi jeg er medlem af Folketinget i en periode under Morten Dahlins barsel. Mm. Så er jeg indtrådt som midlertidig medlem af Folketinget. Okay. Det er jo, man kan jo være så frak at sige, at det er din anden periode i Folketinget. Du har jo faktisk været inde før at skrive under på grundloven, og ligesom, og du var i talerstolen og det hele. Ja. Hvor lang tid var du det? Jamen, det var en uge, ja. Og havde også en ordførertale, som du siger, på talerstolen. Men jeg har jo rent faktisk underskrevet grundloven en gang før der. Ja. Det var, da jeg startede i politiet. Sådan. Der underskriver man også grundloven. Har du så underskrevet igen nu her, hvor du er kommet ind? Nej, fordi okay. Der var det nok, jeg gjorde det lige sidste gang, jeg var herinde som midlertidig medlem af Folketinget. Okay. Så man kan godt kalde det din anden periode i Folketinget. Det kan man godt sige, ikke? Ja. Jeg er en af dem med flest medlemsperioder. Og hvordan var det? Det var også Morten, der gik på barsel der. Det var det, ja. Men så blev han jo udnævnt til minister, og så valgte han trods alt ikke at sige, at han ville fastholde sin barsel, men godt lige give det en chance som minister. Det kan man jo ikke bebrejde nogen. Nej. Og så er han kommet i gang med ministerposten, og nu kan han godt lige finde tid til barsel. Ja. Og hvor lang tid er den på? Hvor lang tid skal du være henne? 5 uger. 5 uger. I denne omgang. I denne omgang. Okay. Du har jo nogle mærkesager, vi lige kan komme ind på, noget du gerne vil arbejde med, men hvor meget kan man nå på 5 uger? Jamen, du kan jo faktisk nå en del, fordi politik handler jo om at snakke med mennesker. Mm. Og fordi jeg ikke sidder i Folketinget, eller når jeg ikke sidder i Folketinget, så betyder det jo ikke, at jeg ikke snakker med politikere herinde. Mm. Jeg har jo deres telefonnummer, jeg kommer jo ind til kaffemøder og taler lokalområdets sag, og måske især Køge Kommunes sag, fordi vi har jo nogle ting, vi gerne vil have fremmet med Køge Kommune. Oversvømmelserne er et godt eksempel på nogle ting, hvor vi gerne vil imødekomme. Det er noget mere effektivt og noget hurtigere, og det kræver altså nogle millioner. Ikke? Ja. Og der kigger jeg da herind. Der er også noget infrastruktur, det er jeg helt sikker på, at du vil spørge om senere, som også fylder meget i dagsordenen. Ja. Støjbekæmpelse. Ja. Bekæmpelse af bandekriminalitet i Køge. Så jeg synes, der er masser af ting at tage fat på, og heldigvis er de godt klar over min standpunkt derhenne, og nu vil jeg bruge de næste 5 uger på og bede dem om at hjælpe os økonomisk med dit punkter der. Ikke? Ja. Ja, nu nævner du selv det her med trafikken, og det er jo fordi, vi kom en halv time for sent herind, fordi at der er jo den her fantastiske motorvej, men der er også trafikken inde i selve Køge by om morgenen. Og det leder mig til et spørgsmål omkring den her famøse Stævnsvej, omfartsvejen, nede ved Stævns. Mm. Er det også en af de sager, du prøver at arbejde med, når du er herinde? Altså, jeg har møde kl. 17 i dag med transportministeren, hvor jeg selvfølgelig vil drøfte med ham mulighederne for det her. Mm. Vi skulle huske på, at når der kommer flere biler på vejene, så kan vi ikke blindt bare se til, uden at gøre noget. Og med Ravnsborg Enge, som er et nyt boligområde nede i Køge Kommune, med 600 boliger, når det står færdigt. Herfølge Bjergby med 1200 boliger, når det står færdigt. Mm. Så vil det generere massivt mere trafik inde i selve Køge end i dag. Svansbjerg og Årshøj er hårdt belastet af trafik fra motorvejen dag. De kører af ved Lellinge, og så igennem de to landsbyer for at komme ud til Herfølge. Eller også så kører de helt ned til Algestrup, kører af for så at køre 5 kilometer tilbage igen. Altså det er jo sådan set 10 kilometers omvej. Ja.
Og der er det bare, jeg siger, at vi kan jo ikke blindt boligudvikle, og det er jo et gode mennesker, jeg følger borgerforeninger og følgerborgerne, der har ønsket boligudviklingen. Men vi kan jo ikke boligudvikle og så sige, at vi ikke vil lave infrastruktur. Det hænger simpelthen ikke sammen. Ej. Det vil være uforsvarligt, og derfor så kigger vi jo ind i, hvad modeller er i spil. Og der er nogen, der synes, vi ikke skal lave den tæt på følge, andre, der synes, vi skal. For mig at se, har vi ikke truffet beslutningen fra venstre side endnu. Mm. Vi vil have afdækket de mulige linjeføringer, der er i spil, med ligeværdig data, for lige nu ser vi med data, der er forskellige grundlag bagved, altså forskellige år gamle. Ja. Så vi bliver nødt til at have opdateret data på de linjeføringer, der er reelt at snakke om. Ja. Men er det i virkeligheden noget, der... Altså, der er jo blevet bevilget penge herinde fra Christiansborg til Omfartsvejen, så ligger de sidste beslutninger, er det i virkeligheden nede i Køge og Stevns Kommune? Altså herindefra har de jo sagt, når Køge Kommune og Stevns Kommune er enige, så kom ind og sige, hvad for en føring I vil have, så laver vi den. Ja. Man kan jo sige, der er jo nogle partier i Køge byrådet, der har peget på den aller sydligste, den nede syd for Hårlev. Efter min optik vil den ikke rigtig hjælpe Køge. Den er også den dyreste, den koster 700 millioner. Der er kun afsat 600 millioner. Ja. Den længste, den er 4 km længere end den anden, der er skitseret. Den, der gik gennem Flagermusskoven i øvrigt. Den kræver mere asfalt, ødelægger mere natur, og samfundsøkonomisk er det den dårligste, med en faktor på 2,5. Alle eksperter siger, når man regner samfundsøkonomi og vejføring, så skal den op på 3,5. Ja. Og til eksempel så var Flagermusskoven vejføringen, den, der blev annulleret på grund af de fredede farmhus, den havde en faktor 5-3. Okay. Så det er bare for at sige, at lad os nu lige synge spytte og træffe den kloge beslutning her, inden at vi går i krig mod hinanden om, hvor den skal ligge. Ja fordi at Stevns Kommune, eller et af jer blev enige i Køge Kommune, men nu skal I også blive enige med Stevns Kommune, tænker jeg. Ja. Og jeg kan huske den her debat, siden jeg var et barn og boede i det gamle Valø Kommune. Ja. Så alle griner jo og tænker, ja. Ja. Det kommer aldrig til at ske. Hvad siger du? Kommer det til at ske? Når til enighed, så er der nogen, der skal give sig i hvert fald. Men politik er jo også nogle gange kompromiskunst. Jeg synes jo bare, at vi skal være ansvarlige og tænke på Køge Kommunes borgere. Altså, er det den sydlige løsning, man går med? Altså den helt sydlige? Så vil Svansbjerg og Åshøj stadigvæk være belastet af trafik. Herfølge vil være belastet af endnu mere trafik, når Herfølge Bjergby kommer. Køge Midtby vil være belastet af trafik. Ja. Strandvejen vil være belastet af trafik. Altså, hvis vi skal lave en løsning på det, så skal vi jo op længere mod nord for at aflaste noget at Køge Midtby og Svansbjerg og Åshøj. Ja. Det bliver vi næsten nødt til. Altså, og ved du hvad? Der er nogen, der vælger den lette løsning. For mig er det jo lidt populistisk, hvis man skal sige det sådan. Altså, jeg er ikke gået ind i politik for at blive genvalgt. Jeg er sådan set gået ind for at lave de rigtige løsninger for vores kommune. Ja. Og det vil sige, at der findes nogle politikere, der sidder og måske og kalkulerer med, hvad der stemmer i og hvad der ikke stemmer i, og frem for, hvad er fornuftigt her. Der er helt sikkert nogen, der sidder og kigger på, hvordan får jeg flere stemmer til næste år. Er vi for tæt på kommunalvalget til, at man kan tage en dårlig beslutning, altså at tage en grov beslutning? Jamen, den vil koste stemmer, så er det ganske givet. Ja. Men som sagt, det er ikke, altså det er ikke derfor, jeg har valgt. Nej. Fordi jeg vil ikke, altså jeg sagde til mig selv, at jeg gik ind i politik for 7 år siden. Ja. Jeg skal kunne se mig selv i spejlet. Og jeg vil ikke se mig selv i spejlet, hvis jeg peger på en løsning, som jeg ved er forkert for Køge Kommune. Nej. Altså det vil ikke være rigtigt. Okay. Det er jo skatteborgernes penge, vi bruger 600 millioner. Ja. Altså, dem skal vi ikke bruge på en halvfærdig løsning, når vi kan lave en, der er bedre. Nej, præcis. Men det er jo min holdning. Ja. Så vil der sidde nogle andre, der argumenterer for en anden holdning. Mm. Og nu var det jo ikke omfartsvejen, vi skulle tale om. Men, må jeg jo lige sige, at nu sagde du, at du sad i kø på vej herind og kø på motorvejen. Og den kø havde jeg også erfaret. Og derfor kørte jeg af på Køge Nord station og tog tog og var herinde på 20 minutter. Ja. Og jeg sparede faktisk en halv time på det der. Men, så jeg vil bare sige, at vi... Og jeg kan så tilføje, at den tog fotograf Claus Sal og jeg også lige på telefonen. Okay. Men det var sådan nogle minutter, det kunne betale sig, okay. Så det var sådan lidt, og det var faktisk lidt svært at dreje af på det tidspunkt. Okay. Men ja, vi talte om, at det var faktisk en bedre idé, vi bare havde taget toget herind. Men til gengæld er priserne også blevet dyre på det offentlige transport, hvilket jo så betyder, at flere har valgt at tage bilerne, hvilket betyder flere biler på vejen, så det er sådan lidt at bide sig selv i... Ja. Til gengæld vil jeg sige, altså, du kan stå på i Herfølge i dag, sæt dig ind i tog, med ganske få stop, være på hovedbanen på under 30 minutter. Ja. Det er jo et
kæmpe gennembrud for den offentlige transport. Og lige om lidt, så presser vi også på for at få lavet dobbeltspor mellem Køge og Ølby, ja, hvilket vil gøre, at togen kan køre endnu oftere fra Herfølge i timen, ja, i myldretiden. Ja. Og det betyder lige pludselig noget. Og det er jo en af årsagerne til, at vi rigtig gerne også vil kæmpe for den offentlige transport. Ja. Netop for, at det kan trække nogle biler væk fra vejen. Ikke? Ja. Og når den kører så smidigt, som den gør her. Altså jeg havde jo i sidste periode, jeg var herinde, godt nok, selvom det kun var en uge, tog jeg jo tog alle dagene. Jeg satte mig ind på Køge station. 25 minutter efter stod jeg af på hovedbanen. Ikke? Ja. Og det var regionaltog, så jeg kunne sidde og arbejde. Der var ikke forstyrrelser. Det fungerer så meget godt. Helt enig. Nu så jeg interviews på nogle af hovedkanalerne, og der er der flere, der siger, jamen nu med de prisstigninger, der er kommet, så kan det bedre betale sig at tage bilen økonomisk, hvis man har en bil i forvejen. Det kan lige så godt få lov til at køre. Så der skal vel også ske, altså man kan ikke blive ved med at få de der høje prisstigninger. Jeg tror, at Danmark i forhold til de lande, vi sammenligner os med, er det land, der er dyrest med offentlig transport. Og vi vil gerne have, at folk skal tage det offentlige transport. Det hænger jo ikke sammen. Det hænger ikke sammen. Ja. Og det er jo også, hvad kan man sige, et glimrende anledning til, at jeg kunne snakke med transportminister om, hvad er planen for de her priser. Fordi det siger sig selv, og der er jeg helt enig. Altså jo, altså afgifter og penge er jo med til, at man kan skrue op eller ned for en aktivitet. Skruer du op for afgifterne, jamen så falder aktiviteten. Ja. Skruer du ned, så stiger den. Ja. Og det er jo et af de værktøjer, man politikere kan bruge, ikke? Og der har jeg da snakket med Thomas Danielsen om, hvad er tankerne bag, og er der overvejelser om at sænke dem igen? Fordi vi er jo lige så interesserede i, som alle andre om, og så mange hopper på det offentlige. Og jeg vil også bare sige, at der er jo nogen, der ikke kan det. Der er nogen, der bor ude i landområder, hvor det simpelthen ikke giver mening, fordi der kører ingen busser, der kører ingen tog. De bliver selvfølgelig nødt til at tage bilen. Der kan også være praktiske hensyn. Man skal hente børn, aflevere børn. Man skal til sport lige bagefter, eller til møder, hvor en bil er praktisk. Ja. Og det skal vi selvfølgelig understøtte, og det er jo også derfor, at vi rigtig gerne vil have den her vej. Ikke? Ja. Men når det er sagt, så er offentlig transport jo også en del af løsningen. Jeg vil sige, altså infrastruktur som veje, og offentlig transport, det er jo ikke enten eller, nej, det er både og. Yes. Altså for tingene går hånd i hånd. Ja. Nu var det jo ikke kun mange biler på motorvejen, der var det eneste problem på motorvejen. Det var også vand på motorvejen, og Køge var også fyldt rigtig godt op. Og jeg tænker faktisk lidt på, at der kan godt være nogle beboere i Køge lige i øjeblikket, der har en udfordring med vand igen. Hvilket kommer ind på det her dige. Nu kan man sige, diget redder ikke så mange i forhold til, når det er regn, så det kommer indenfra ud. Men Køge, de er også en af de ting, som du har på din mærkeliste. Hvad kan man gøre? Der er bevilget nogle penge til dige, ikke? Jo, vi har fået bevilget ca. 50 millioner fra herindefra, ikke? Men det er jo et projekt til 150. Ja. Og hvis regningen ikke skal lande hos skatteborgerne de sidste 100 millioner, så skal jeg jo have overbevist dem om herinde, at de gerne må sende nogle flere penge ned til Køge Bugtområdet, og det er jo ikke kun Køge, det vil så også være Solrød og Greve og Stevns, fordi at der er behov for nogle hurtige løsninger. Især har vi set flere huse eller stå under vand gentagende gange, og det må være forfærdeligt for de mennesker, som jo får ødelagt deres ejendom gang på gang. Ja. Så ved jeg godt, at Stormskaderådet går ind og dækker, men stadigvæk, det her, det rammer folk på deres liv. Ja. Det gør så ondt i deres sjæl, og det har jeg da rigtig svært med, og derfor kommer jeg til at sætte hårdt tryk på herinde. Ja. Og heldigvis synes jeg også, de lytter. Altså, jeg har i hvert fald en folketingsgruppe, som er meget lydhør over for det her, som godt forstår, at når mennesker har det svært og bliver ramt af nogle naturkatastrofer, så skal der handles. Ja. Og når nu man snakker om, eller taler om, at der skal bygges et dige, og der er bevilget 50 millioner osv., altså folk, der sidder og kigger med her, tænker, ja, men hvornår kommer det så? Ja. Jamen, vi går i gang i 25, og det skal også meget gerne stå færdigt i 25. Okay. Der er nogle tilladelser, der skal på plads. Man skal søge kystdirektoratet, så er der noget natur- og 2000-områder, vi lige skal have nogle tilladelser til. Altså, der er sådan noget helt gængs, man skal igennem procedurer. Ja. Og de tilladelser, de er på fuld tryk. De har været sendt afsted. Nu har vi så skrevet til dem flere omgange, og de er godt klar over, at det skal gå stærkt nu. Ja. Og man har faktisk opgraderet de steder, hvor de laver tilladelserne, netop fordi der er mange kommuner, der skriver ind i øjeblikket om, at de rigtig gerne vil have tilladelser til det. Ja. Til stormflodssikring. Men du har også en pointe i, Niels, det her med, at vi har været ude i en ekstrem våd periode. Ja. Vores jord er mættet, også inde i landet. Jorden er mættet, åerne ligger højt. Så bare lidt regnvand betyder jo lige pludselig også, at vandet kan komme indenfra og skylle ud mod kysten igen. Ja. Og jeg ved det, for jeg er selv ved at bygge et hus, og jeg river mig selv i håret hver eneste dag, hvor det regner så meget, fordi hvad det ikke kommer til at betyde, når jeg skal affugte det og varme det op, inden vi bygger videre. Ja.
Det er ikke småpenge, og det er da irriterende. Ja. Men naturen er naturen. Ja. Den kommer vi ikke til at være her over nogensinde, men vi kan gøre noget for at modvirke de effekter, den laver. Ikke? Ja. Du har også andre ting på, du har en del mærkesager, men du har jo selvfølgelig også erhvervslivets vilkår. Yes. Og hvad kan du gøre for køreområdet, erhvervslivet køreområdet, mens du er herinde? Jamen altså, jeg kan i hvert fald konstatere, at vi har, for det første i konstitutionsaftalen nede i Køge sidste gang, der fik vi jo med i, at vi ville have et erhvervsudvalg, som udelukkende henvendte sig til erhvervsområdet. Ja. Og der fik vi formandsposten, og det er Mette Vigen Bode, der sidder for den. Hende udpeger vi til det. Mm. Og så ville vi have et erhvervshus. Ja. Og det erhvervshus var simpelthen myntet på, at vi igennem mange, mange år, nu kigger vi 5-6 år tilbage, jo har ligget lavt i Dansk Industris måling over erhvervsvenlighed. Men kun på to områder. Men de to områder har til gengæld gjort, at vi er trukket så langt ned, at vi ligger i den sidste halvdel. Og det er ikke værdigt for en kommune som Køge. Vi skal være meget bedre på det område, og det er dialog med kommunen og sagsbehandlingstider. Vores virksomheder synes, at det fungerer ikke optimalt. Og derfor har vi jo sat os for at optimere de to punkter, som vi altid ligger lavt på. Og der kommer vi til at kigge på et erhvervshus, sammen med Connect Køge, og sammen med virksomhederne, sammen med andre interessenter. Hvordan får vi bygget et erhvervshus op, hvor du som virksomhedsejer kan komme, få en god dialog om, hvad der er, du ønsker, når du skal vækste din virksomhed, og så der går hurtig tid, for at du har en byggetilladelse. Det er simpelthen det primære mål med det her erhvervscenter. Og jeg håber, at Connect Køge, vores virksomheder og forvaltningen er indstillet på, at vi prøver at booste det her område, fordi det ligger også rigtig meget på sinde. Og også fordi, vi skulle bare huske på en ting, at hvis vores virksomheder har det godt, så skaber de mange arbejdspladser. Mm. Så får vi flere fra offentlig forsørgelse over i arbejde. Og jo flere vi har i arbejde og i offentlig forsørgelse, jo bedre økonomi har vi i kommunen til at lave daginstitutioner, skoler, ældrepleje. Ja. Og veje, for eksempel. Ikke? Ja. Så det betyder altså noget. Ja. Okay, så det er en udvidelse af det Connect Køge er i dag, eller tænker du noget helt andet? Nej, det er et supplement, eller en overbygning, kald det hvad du vil. Connect Køge gør jo et vanvittigt godt stykke arbejde i dag, og det skal de fortsætte med. Jeg er sindssygt stolt af det arbejde, Connect Køge de leverer. Ja. Tanken med et erhvervshus var, at det skulle kobles på ved siden af, eller en år, eller hvordan du lige skal konstruere, det ved jeg ikke. Det skal vi i gang med nu. Der går jo en proces i gang nu. Ja. Min sådan overordnede tanke med det var jo egentlig i tidernes morgen, at hvis man kunne have nogle myndighedspersoner her, der sad med byggetilladelser, vejmyndighed, miljømyndighed, brandmyndighed, så sidder Connect Køge her, og så er der en kaffemaskine og en kantine i midten, og så kan de sådan interagere med hinanden under frokostpausen, og lige gå ind til hinanden og sige, hvad er status her, hvad langt er vi nået, og de her spørger sådan, hvad tænker I, og sådan, så der kommer noget mere synergi, og noget mere flow i sagerne, og noget mere dialog. Det var kongstanken med et erhvervshus, og jeg håber, at vi kan nå derhen, hvor det giver mening for alle. Det tror jeg vil gavne Køge på en lang bane. Okay. Så nogle flere penge til Connect Køge, er det? Ikke nødvendigvis, men heller ikke færre penge. Okay. Altså, vores udgangspunkt har været, at det her ikke er en spareøvelse. Mm. På nogen som helst måde. Tværtimod er det en opgradering. Okay. Men jeg tror, at midlerne til Connect Køge forbliver, som de er i dag. Ja. Så skal vi bare have lavet en organisation, hvor vi har nogle myndighedspersoner fra teknisk afdeling, der sidder, som har nogle stjerner på skulderen, der kan træffe nogle beslutninger. Okay. Og de skal sidde i samme hus. Okay. Det kunne være en rigtig god måde at gøre det på. Og er der penge at hente til erhvervslivet herinde på Christiansborg? Eller er det kommunalt? Jamen, det kommer lidt an på, hvilke lovgivning du er inde. Altså, begge steder kan hjælpe erhvervslivet. I Køge kan vi jo styrke det på mange måder. Jeg synes, vi har gjort det rigtig godt med vejanlæg, infrastruktur. Vores store erhvervsområder er begyndt at virke. Altså Køge Nord, STG-området, Skandinavs Transportcenter. Ja. Det er jo et massivt stort område, som har gjort noget. Ikke? I kommuneplanen for 2012, det var altså inden jeg startede i politik, der besluttede man jo at lave et erhvervsområde ude ved Borbagkørselen, og så ned mod Bjæverskov og Sliminge. Ja. Lige i det T-kryds der, besluttede man at lave et erhvervsområde, som nok bliver det næste område, vi kigger på til erhverv. Og så har vi også andre områder, vi kigger på. Men der er også altså, hvis jeg sidder og siger, hvor det er nu, så kan du være stensikker på, så er der nogen, der køber de der områder op. Fordi så er der en fortjeneste, der er hent på den lange bane, hvis man omkommer til at landjord til erhverv eller byjord. Ikke? Ja. Og det er ikke godt for en kommune. Det vil vi gerne selv have lov at udvikle. Ja.
Nå, men der er masser altså for, af ting. Altså for borgernes vegne, ikke? Det er jo deres skattekroner, der er, ja. Skal man lige huske. Der er masser af ting at tage fat i, ja. Mens du er herinde. Bandekriminalitet. Du er fortravlt. Ja, bandekriminalitet. Ja. Grønne områder. Der er mange ting. Ja. Ja. Når nu man går rundt herinde, det er jo sådan lidt noget andet, end at gå rundt på Rådhuset i Køge, må man sige. Ikke noget ondt over om Rådhuset i Køge, for det er også virkelig charmerende. Ja, præcis. Men der er sådan lidt, når man går rundt herinde på Christiansborg, hvordan har du det med, at det her er en arbejdsplads de næste 5 uger? Jamen altså, jeg ser det jo som en fordel for Køge Kommune og Køge Kommunes borgere, at jeg har 5 uger herinde og kan præge noget i den retning, der tilgodeser dem. Ja. Og hele lokalområdet i øvrigt omkring Køge Kommune, Solrød, Stævns, Ringsted. Men jeg vil sige, at der er en speciel ånd herinde. Ja. Og jeg har jo gået herinde tidligere i et andet virke, som jeg ikke kan fortælle, hvad jeg er, men hvor jeg havde noget med sikkerhed at gøre. Og der mærker jeg også den ånd dengang. Mm. Så der er en speciel ånd herinde på Christiansborg og Folketinget. Der er noget historie, der er noget sus i maven, når man går ind i den store folketingssal. Ja. Men må jeg ikke lige sige, at i Køge har vi faktisk Danmarks ældst fungerende rådhusbygning fra 1552. Ja. Ja. Det kan altså også noget. Ja, det kan den. Det kan den absolut. Men når man står her og kigger ind i folketingssalen, så er det jo noget helt andet. Det giver et lille sus i maven. Ja, det gør det. Ja, selvfølgelig gør det. Ja. Hvad er det, der får dig til at stille op til folketingsvalg? Jamen, det gjorde jeg jo sidste gang, fordi at i Køge Kommune, var der ligesom sat et hold for de næste 4 år. Og jeg synes, kvæg min baggrund i politiet og udlån til Udenrigsministeriet og politiske aktiviteter igennem mange år, at jeg havde noget at byde ind med, og det er jo selvfølgelig min egen subjektive opfattelse, men jeg har jo været så heldig at arbejde i politiet, både på station 1 på Vesterbro, med narkomisbrugerne, med den simple 20-knæk, med rocker-bandemedlem, med narkobagmanden, der har kørt motorcykelbetjent med herre for Danmark, så har jeg arbejdet i diplomatiets verden, i Udenrigsministeriets verden, og med den politiske elite som med noget sikkerhed. Ikke? Mm. Og det spekter har jo gjort, i al beskedenhed, at jeg får indblik i de forskellige samfundslag, og hvad mekanismer, der rører sig i dem. Og der sad jeg med min daværende kone og drøfte, og så sagde hun dengang, hvorfor bruger du ikke den viden til samfundet? Mm. Og det var sådan set sådan, tanken kom om at gå ind i politik. Ja. Og da holdet blev sat sidste gang ned i Køge, så tænkte jeg, okay, hvis det skal bidrage endnu mere end det, jeg kan gøre ned i Køge, så var det Folketinget, jeg stillede op til. Mm. Og der gik vi desværre fra 7 til 3 mandater, og jeg fik det 4. Ja. Så det betød lige præcis, at jeg ikke kom ind. Men så er jeg så inde at hjælpe, når nogle af de 3 andre, Louise Schack Elholm, Jacob Jensen og Morten Dahlin, holder fri eller barsel eller andet. Ikke? Ja. Men der er ingen tvivl om, at min næste fokus, det er kommunalvalget i Køge. Der håber jeg, at vi kan gøre det godt, fordi så er jeg en politiker, som forbliver i Køge og ikke kommer herind mere. Okay. Så det vil sige, at du har ikke planer om at stille op til næste folketingsvalg? Ikke som det ser ud nu. Nej, altså, okay. min næste vision, det er at få gjort Køge Kommune mere erhvervsvenlig, borgerlig og liberal, og få folk til selv at kunne vælge, hvor vil de jo på plejehjem, privat og offentligt, hvor vil de gå i daginstitutionen, privat og offentligt, hvor vil de gå i skole, privat og offentligt. Så der er flere valg for vores forældre og for vores voksne, og give dem flere muligheder i kultur- og idrætsliv. Fordi det er altså her, man mødes, når man kommer hjem fra arbejde og skole, i fællesskabet på tværs af alder, køn, politisk overbevisning, religion. Og samles omkring nogle fælles aktiviteter. Og jeg kan jo se, at vores daginstitutioner og vores skoler og vores ældrepleje har brug for et løft. Ja. Og vi kan løfte den, hvis vi bruger den rigtige medicin. Ja. Og der er boligpolitikken et af eksemplerne, hvor at vi kan ændre de her mekanismer, så vi får flere penge i Køge Kommune til at drive vores velfærd for. Okay. Det kan jeg godt tænke mig at sætte mig i spidsen for. Ja. Det lyder som om, at der er en borgmesterdrøm. Det er ikke en drøm. Nej. Men det er klart, når jeg stiller op for et parti som Venstre til næste kommunalvalg i Køge, og hvis jeg bliver valgt som spids af vores medlemmer, så er vi da, hvad kan man sige, i spil til at tage borgmesterposten. Men det er ikke et mål i sig selv. Nej. For os er det vigtigt, at det bliver den rigtige politik, der bliver ført i Køge, så vi får nogle økonomiske muskler til at opprioritere vores daginstitutioner, vores skoler, vores ældrepleje, okay. som jeg synes trænger på nogle områder.
Her til sidst, nu når vi er på Christiansborg, og du er her, hvad står din uge på, og din dag her på Christiansborg? Jamen, lige så snart vi er færdige her, så skal jeg til gruppemøde, og der drøfter vi dagsordenen for Folketingssalens møder her i eftermiddag. De starter kl. 13, og nogle gange så sidder man til kl. 22, inden at møderne i Folketingssalen er slut, og andre gange kan man være færdig ved et par timer efter, vi starter. Det svinger meget. Jeg har dog et møde kl. 17 med transportministeren, som jeg sagde. Så jeg går i Folketingssalen kl. 13 og har møde med transportministeren kl. 17. Og så har jeg fra 11 til 12.30 gruppemøde med Venstres gruppeledelse og gruppemedlemmer. Ja. Og onsdag ser lige sådan ud, torsdag ser lige sådan ud, og fredag den er booket op med møder inden. Og nogle af dem kan jeg tage online, og andre skal jeg have ind for at tage. Det er sådan lidt afhængigt af, hvordan fredagen ser ud. Ikke? Ja. Men typisk lange dage, tirsdag, onsdag, torsdag. Mandag bruger jeg primært på Køge Rådhus, med møder som viceborgmester og som formand for kultur- og ydelsesudvalget. Og fredag herinde med bilaterale møder, eller i Køge med bilaterale møder. Så der er nok at lave? Ja, men jeg kan godt lide at arbejde, ja, det er det. Så det, det gør jeg ikke noget. Nej. Jamen, vi skal jo ikke holde Venstres gruppe hen, så tusind tak for snakken. Selv tak, og tak for, at I kom forbi.